står vi så her foran den fri lærerskole, hvor vi skal finde ud af, hvor meget en studerende på den fri lærerskole egentlig kan leve som ung i Danmark. Vi ved, at fra SU-styrelsen får de studerende 5.007 kroner i SU. Nu er vi så ude på at finde ud af, hvor meget de skal betale, før de egentlig har et rådighedsbeløb. På lærerskolen der er man tvunget ud i at spise fælles middagsmad sammen med alle de andre. Så det betaler man selvfølgelig også nogle penge for. Køkkenet kræver 762 kroner fra hver eneste studerende hver måned. Når dette er trukket fra SU'en, så har man kun 4.245 kroner tilbage. Vi har nu fundet ud af, at på lærerskolen der betaler man 1.196 kroner i skolepenge. De her skolepenge går til undervisningen, til lærerne og til skolens vedligehold. Så er der tilbage 3.049 kroner. Man betaler ca. 2.500 til bøger om året. Så det vil sige 250 kroner cirka i måneden. Når dette er betalt efter skolepenge og madpenge, så er der kun 2.799 kroner tilbage. Hvad kan man så få at bo i? Vi har nu trukket de 250 kroner fra, som lærerskolen mener, man skal bruge til bøger cirka i måneden. Det vil sige, at nu har vi 2.799 kroner tilbage, efter der er betalt skolepenge, skolemad og bøger. Så nu er vi så ude og finde ud af, hvor meget man skal bruge på at bo på lærerskolen. Hvor billigt kan man i virkeligheden bo? Vi har fået fat i Jon Drud Jebsen fra 4. årgang, som lige er startet her på lærerskolen. Han er flyttet ind i det mindste værelse, og det er nede i barakkerne. Vi står nu her ved Jon Drud Jebsens dør. Goddag, Jon. Goddag. Vi kommer for at høre, hvor meget du egentlig giver for at bo på det billigste værelse overhovedet på lærerskolen. Jamen, jeg giver 1.339, men det er så også alt inklusiv. Det er simpelthen alt inklusiv. Nu befinder vi os så på Jons værelse, hvor vi gerne vil høre ham lidt om, hvordan det egentlig er at bo i den her lettere uhumske barak. Jon, hvad synes du? Jamen, jeg synes, det er dejligt. Altså, der er gode mennesker og hyggelig atmosfære. Altså. Og I kan godt hygge jer i den her sådan... Jeg synes jo, der er sådan lidt beskidt her måske. Ja, men ved du, vi er studerende alle sammen, ikke? Og der er godt nok, altså, de brokker sig lidt over lidt. Der er vist noget skimmelsvamp, eller hvad det måtte være. Altså, det er ikke noget nævnværdigt. Men skimmelsvamp, siger du? Det er ikke fordi I så sådan ligger syge på grund af det? Nej, der er enkelte, der har lidt hovedpiner fra tid til anden. Altså, det er jo... Men det er okay, synes du? Altså, hovedpine har vi tit alligevel af helt andre årsager, ikke så? Okay, på grund af... Jo, men der bliver holdt lidt fester hernede, og der er lidt livligt. Ja, det kunne vi se i køkkenet, der stod en del ølflasker og sådan noget. Du synes ikke, det er ærgerligt, at det roder sådan hele tiden? Jamen altså, rod er der jo kun, hvis man ikke rydder op. Altså, hvad mener du? Ja. Jamen, vi siger tak til Jon. Vi står igen her foran Jons dør i barakken Huggen. Vi har nu fundet ud af, at efter mad er betalt, så har Jon kun 260 kroner til sig selv i måneden. Så nu vil vi høre ham, hvad han har tænkt sig at bruge dem til. Goddag igen, Jon. Goddag. Nu har vi så fundet ud af, at du har faktisk kun 260 kroner tilbage at bruge på sjov og spas og shampoo og alle de her gængse ting, man nu skal bruge. Hvad har du tænkt dig at bruge 260 kroner på? Jamen, det er vel fortrinsvis, du ved, tobak og øl, og ja, så ender det, man skal have et par nye underbukser eller sokker. Altså nu er jeg jo nødt til at spørge, jeg bruger jo enormt meget shampoo. Hvorfor shampoo, det er ikke noget, du bruger? Så er der ikke så meget at bruge det på. Vi har en god håndsæbe ude i køkkenet, jeg samtidig bruger, hvis der er lidt skimmel i skægget eller et eller andet. Men... Ja. Hvad med sådan noget som tandbørster og tandpasta og sådan noget? Det er ikke noget, du bruger noget i? Jamen jo da. Jeg købte jo en tandbørste her. Og det februar sidste år. Den holder fint. Altså, du har ikke noget mod at bruge sådan en med, at der mangler lidt hår på og sådan noget? Altså, hvis det ikke er i stykker, så behøver du ikke reparere det.
Nej, det kan jeg godt se. Jamen, vi siger mange tak for hjælpen, Jon, og tak skal du have. Jamen, det var så lidt, Ulla. Kom igen en anden gang. Det skal vi gøre.